Jeg synes overordnet set, så synes jeg, at det er et fantastisk koncept at komme tilbage i naturen, back to nature, fordi jeg synes, det er så demotiverende at komme ind i et lukket rum og skal træne og sådan noget. Nu er jeg løber og kan rigtig godt lide at komme ud i naturen, og jeg ved også, det er vigtigt med core-træning og sådan noget. Der synes jeg, det er helt fint at kunne blive ude i naturen og netop lave den her form for træning. Jeg synes, det har været en god social aktivitet, når man er en gruppe, der er afsted på den her måde. Forskellige niveauer. Og en anden god ting, det synes jeg er kombinationen mellem løb og træning. Det synes jeg er det. Jeg kan ikke nævne én ting, jeg synes, der har været det bedste, fordi jeg synes bare, det der, man får lavet de forskellige øvelser undervejs, som man ikke gør i hverdagen. Få idéerne til det, synes jeg har været rigtig, rigtig godt. Jeg kunne godt lide den der på broen, hvor man træner armene. Det var vildt hårdt. Jeg kunne godt lide den øvelse, hvor man træner mavemuskler, hvor man driller hinanden. Jeg synes, det er så fint, at man løber forbi en træstamme, kan læne sig op af den og lave nogle mavebøjninger til den ene og til den anden side. Det synes jeg er genialt gjort. Jeg kan også godt lide udspændingsøvelserne, men det kræver selvfølgelig, at man har en marker med nogle af de her udspændingsøvelser. Men det er også et socialt arrangement, så derfor så synes jeg, det er rigtig fint, hvis man kan finde en lille gruppe, eller man kan løbe med en gang. Det er dejligt at kigge op i egetræet. Ja. Dejlig afslag, jeg tror, jeg sover godt i nat.